Vi har faktisk lige filmet jer. Og så mens jeg var inde og filme det andet kul, så løb jeg rundt herude og lavede ballade. Og I er meget friske. Og så gik jeg, at hvis I er meget friske, så kan vi lave noget mere film med jer. Og igen sidder jeg færd på de her bamser og viser dem, at det er dem, jeg er interesseret i. Ej, de larmer da helt vildt. Det er noget af deres yndlingslegetøj, når de flytter hjemmefra. Det er foråret her med de lange ben. Fordi det har rigtig mange funktioner. Det ligner sådan en, der er, jeg er i nød, fordi det spræller rigtig meget. Så har det nogle meget tiltrækkende lyde åbenbart også. Både pivelydende og rasselydende. Hvad laver mor? Prøv at se den. Prøv lige at se, hvad den laver. Den er fuldstændig vild. Kan I hjælpe mig med at fange den? Kan I hjælpe mig med at nedlægge den? Ikke også? Det er jo et bytte. Mor tør godt tage den. Jeg bruger den her lyd, som er vores, vi kalder den nogle gange hestelyden, fordi det er den lyd, man bruger til heste. Den opfordrer til bevægelse, men den opfordrer først og fremmest til at komme hen og have det sjovt. Så jeg siger den kun, når jeg ved, de synes, jeg laver noget sjovt. Det kunne være, at jeg kom med deres mor. Det kunne være, at jeg kom med noget mad. Det kan være, at jeg laver en sjov leg. Så kun når legen er god, så siger jeg. Og som I kan se, så virker den rigtig godt, lyden. Hvis I kommer hjem, og I render sagde den lyd i tid og utide, når den halvsov, når den var i gang med noget andet, der ikke havde noget med jer at gøre, så bliver for ødelagt, der kan man sige, den lyd, og så vil I forbinde den lyd med alt og ingenting. Og derfor virker den ikke. Lige nu forbinder de lyden med at komme hen til mig og holde en fest. Rød, husk det. Husk grillerne rød. Og jeg er nødt til at give enten et smølfespark eller et bid. Ikke også? Gør det ondt at få et smølfespark for en hund? Det tror jeg ikke, men den bliver overrasket, fordi den ser ikke, hvorfra det kommer. Jeg tager de ben herhen, hvor jeg bedre kan nå det. Ikke også? I er nogle barryller. Jeg må klappe lyd. Kan I høre det? Er det ikke bare højt? Prøv at høre. Ej, det er en høj lyd, hva'? Åh, det er en høj lyd. Jo, det er, den er lidt farlig, den lyd. Kom, det var ret. Hvad laver den? Og det er det, der hedder byttedrift, det vi laver her. At det ligger instinktivt i alle racer at lave sådan lidt fange et bytte, der løber. Ikke også? Det får hunden til at have lyst til at lege med den her, forhåbentlig, med tiden. Er I fræk? Du har lort i numsen. Og det har du tørret ud på mit gulvtæppe, tror jeg, et eller andet sted. Måske har du været inde på aviserne, hvis vi er heldige. Det var godt. Tak for nu! Ikke? Det var godt.